Velkommen til Davinci. Vi er et komplet udviklingsfirma, som hjælper vores kunder med alt inden for produktudvikling og 3D-print. Vores udviklingsafdeling kan lave alt lige fra konceptudvikling, design, 3D-konstruktion, beregninger, dokumentation, projektledelse osv. Vores 3D-printafdeling, som er en af Skandinaviens største, har mange forskellige teknologier, hvor vi kan printe lige fra små, fine medicoemner op til store, komplekse og stærke emner. Vi arbejder inden for næsten alle industrier og brancher. For nylig blev vi en del af SB Group, som er en koncern med 2.500 ansatte. Og efter det, der er vi nu blevet i stand til at hjælpe kunderne med at fremstille deres færdige producerede emner også. Så nu kan vi hjælpe kunden med alt lige fra idé, konceptudvikling til færdig produkt. Jeg hedder Mads Keilberg, og jeg er teamleder i vores udviklingsafdeling. Her er vi specialister i konstruktion af plastemner, og derudover også reverse engineering, hvor vi laver komplekse geometrier i diverse CAD-programmer. Vi kan også lave finite element analyser, hvor vi kan gå ind og teste på de her konstruktioner, og se om de rent faktisk kan holde til det, som man skal bruge dem til i virkeligheden. Vi er både innovative og kreative, og derfor laver vi også en del omkring design og æstetik. Vi er også inde over ting som skalemodeller, hvor man skal have skaleret stor konstruktion ned til noget, der kan tages med ud til kunderne og få vist frem. Som en del af SP Group, der kan vi nu tage vores kunder og hjælpe dem igennem den her design- og udviklingsfase. Så kan de i sidste ende stå med et færdigt produkt i hænderne, som en af vores søsterselskaber har produceret.